Hvad så, gutter og gutinder? Min lillebror er med i dag. Come on now, dog. Mikken er nok rimelig dårlig i dag, på grund af, jeg har ikke headset på, men det er fordi, jeg også skal kunne høre ham. I dag er det den ultimative Madfoot 25-duel, så nu skifter vi over til Madfoot Camel. Og ja, som I kan se, det er det mine kort lige nu. De er jo for gode. Ja, hvis min når min lillebror er færdig med det der, kan I se hans? Nej, det har jeg ikke. Det er sindssygt, det her, jeg har indtil videre, synes jeg selv. Ja, og jeg synes, mine er skræmt. Vi har bare nogle dejlige kort. Lindstrøm, som den her, jeg rører op på. Vi har 9 af ham. Ikke alt for godt. Vi har alle gulddanskere i hele spillet. Så vi mangler bare nogle sølv og bronze. Men jeg tænker bare, skal vi bare åbne packs i dag, Vinstren? Okay. Og så se, om der er nogen, der pakker noget. Okay. Køber du packs, eller laver du de der gratis packs? Jeg laver meget der gratis. Gratis? Ja. Yeah. Jamen, det overvejer jeg også. Fordi dem her giver mig ikke noget. Jo, jeg får nogle nye kort, men altså... Elias har skrevet. Nå, skal jeg skrue ned? Bare helst. Det kunne også være grineren, at vi prøvede at gøre hinandens klub god. Nej, okay. Jo. Men altså, vi skal stadig kun åbne packs, så det er måske lidt kedeligt. Og Winston, du skal bare vise, når du får noget, når du spiller det der. Så min lillebror, han kommer basically ikke til at kunne vinde den her duel, jo. Han spiller et eller andet battle noget. Kan man ikke vinde ting i den? Jo, du kan vinde packs, tror jeg. Kan du ikke? Jo, tror jeg. Det ved jeg ikke. Jo, jeg har trykket på en, hvor jeg kan vinde, tror jeg. Du kan vinde packs. Jeg kan vinde rimelig en god ting, tror jeg. Vi skal bare prøve at pakke nogle danskere herovre ved mig. Jumper. Vi har pakket en dansker. Grønbæk. Kom nu lidt. Grønbæk. Og hvis I ikke ved det, så har jeg jo glemt at vise jer noget. I den her episode. Det er, vi skal ind i CapCut hurtigt. Det her er målene for alle, for året i den her serie. Vi skal have 1000 Lindstrøm. Vi skal have alle danske kort i Madfoot. Alle der er. Vi skal i level 100. Og når det slutter, skal vi have 95% af alle kort i spillet. Og vi skal få en hilsen af Jobbe ham selv. Vi skal få 10 mål og assist med Jobbe i draft, og vi kan ikke få ham i draft. Det har I set i de to seneste episoder. Vi har fået ham i en draft ud af 20 eller sådan noget. Jobbe ser en vidt, det er det andet mål, og det her mål er mere til mig, så jeg går død. Minimum 25 episoder skal ud. Vi er godt i gang. Daily uploads lige nu. Jeg skifter lige over til... Streamlabs. Madfoot Camel. Hvis jeg synes du om mine forskellige cams. Det er det, når jeg reagerer. Det er det, når jeg spiller Madfoot. Det er det, når jeg snakker. Det er det, når jeg laver watch along. Det er jeg godt lige. Nå. Når du åbner noget, ikke? Vi har brug for at se lidt content over ved dig. Ja, men der står 4-0 til de andre, for jeg aner ikke, hvad det her er. Jeg prøver bare at få job i draft. Synes, jeg har aldrig spillet det her pis. Ja, hvad spiller du? Hvad hedder aner det? Aner det ikke. Hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg tror, det er Fatal. Er det Fatal? Jamen, det er ikke inde i sådan en draft. Det er Fatal. Nej, ja, du spiller Fatal. Er det ikke det? Det ved jeg ikke. Det er der orange noget. Orange? Ja. Jeg ved ikke. Bro, det er ordentligt for, de bare hopper. Kan du ikke please lade være? Nej. Det er så ordentligt dumt ud på kamera. Folk kan tro, du laver alt muligt andet end at hoppe på en bold. Okay, så skal jeg tage den. Det er lidt sis. Nej, men bare sidde stille jo. Vil du ikke have min stol? Jo, den er ordentligt tjov. Vil du have min stol? Ja, den er ordentligt tjov. Så kom. Skal vi bytte stol? Ja. Ja, okay. Den er ordentligt tjov. Så du kan hoppe. Tjov. Fordi det er en hoppebold, bro. Hvor fanden skulle ellers hen? Ja. Okay, min lillebror... Jeg ved ikke, om I kan se ham på kameraet. Det er lige meget. Han viser bare, når han pakker noget godt. Ja. Ellers er det bare ligegyldigt. Så vi kan faktisk bare køre på, kun på mig i den her episode. Og så når du åbner packs, så sig det. Ja. Vi er fucked. Vi får alt for gode kort. Vi vil have en Lindstrøm, ikke det her? Pisse, man. Vi er ikke mod hinanden, wallah.
Okay. Jo, det er vi. Ja, vi er jo ikke. Jo, vi er jo. Hvorfor er vi det? Har du ikke sagt, at det var en battle? Jo, men det hedder det jo bare. Vi er jo altså, vi skal jo bare... Jeg skal bare prøve at få Lindstrøm i draft, altså. Jeg mener det, hvis du laver en draft, og Lindstrøm popper op på din klamskærm, så går jeg amok. Jeg kan ikke få ham op på min klamskærm. Den er altså ikke så klam, som du tror. Hvorfor snakker du så lært? Den er ikke så klam, som du lige tror, Hugo. Er det mig? Det er mig, den øverste. Ja. Bus simulator. Der er tre camps, chat. Der er tre camps. Jeg mener lige, jeg begynder næsten at græde af glæde, hvis vi får ham. Vi har to chancer mere. En chance mere. 2-0 til mig. 2-0? Ja. Når du fører i det der lort. Ja. Kan du tige stille? Rover, vi kan rover. Rover, vi kan... Hvad er det, du laver, bro? Gør sådan, så du tiger stille. Nej, men fordi jeg skal vinde den her duel, åbenbart. Men kan du ikke bare lave nogle draft, og så ser vi, om du får Lindstrøm, og så tilter jeg rigtig meget, hvis du får Lindstrøm. Jamen, det er du lige 3-0, jeg er ordentlig banger. Jamen, efter det. Jamen, jeg er ordentlig banger. Efter du har spillet det der lort. Ja, jamen, jeg er så banger. Kommenter, hvis vi skal have flere Madfoot-videoer med min lillebror. Gider du være med i dem overhovedet? Ja, jeg vil gerne have gode kort i det. Så, ja. Så du er også på grinden i år? Nej. Er du ikke på grinden i år? Nej. Hvor var du så med? Fordi at jeg er på grinden i år. Okay, så du er på grinden. Jamen, jeg skal også... Oj, hvor er det for dejligt, hvis han lå dør om. Jeg skal også spille Fortnite. Oj. Vi får tre dårlige midtbanespillere. Og så får jeg ikke Lindstrøm. Får tre, chat. Jo, tre dårlige midtbanespillere. Okay. Og jeg får ikke en eneste Lindstrøm. Nej. Jo, tre. Nej. Okay, jeg ved godt, Lindstrøm han er den bedste, der er i match for 25, okay. Men ellers. Okay. Hvor mange Lindstrømmer har du? Okay. Men sådan, du skal spille draft. Om for helvede. Og det værste var, det værste var, jeg sagde, at han skulle spille draft, og så trykker han gamet i gang. Hvorfor kan du ikke bare bestemme det? Nej, men det er meget sjovere, hvis vi laver det samme, fordi hvis du får Lindstrøm, ikke? Jeg mener det, jeg stjæler din account. Okay. Man kan lave sådan noget backup account, ikke? Så logger jeg ind som din. Men hvad er dit login? Jeg logger ind som din. Du har ikke mit login. Nej, hvis jeg siger dit, så siger du også dit. Stop the cat. Men du skal faktisk have min account som backup account. Så bliver du ikke hacket. Jeg skal også have din. Jeg tager bare en account, hvis jeg får den. Bro, jeg kan ikke tage den. Det er kun, hvis min bliver forsøgt at blive hacket, så skal han også have din, før min kan blive hacket, tror jeg. Du forstår ikke noget, men okay. Ja, præcis. 2-0 til mig. Der var ingen, der fucking spurgte. Okay. Det var ordentligt sæst i den måde, du sagde det på. 2-0 til mig. Okay. Det er meget det der. Hvad for noget det der? Det er meget det der. Chat, det er meget det der. Nej, jeg streamer ikke, så skal jeg lade være med at sige, det er meget det der. Okay, Winston, jeg spiller det der for dig. Du laver en draft for mig. Men du ikke... Er det ikke en aftale? Nej, fint. Hvem du bare gør det dårligt? Nej, sku da. Altså, du skal sgu da heller ikke gøre det dårligt for mig. Okay, det er aftalen, Winston, kom. Nej. Hvorfor? Winston, har du set, hvor gode kort jeg har? Ja. Jeg kan gøre din klub god, hvis du lige giver mig din account hurtigt. Altså, hvis vi lige bytter. Og så laver du en draft, hvor du prøver at få Lindstrøm. Okay. Mm. Og men du skal også lave lidt andet end den her. Du skal bare... Vi skal ikke lave det her. Det får man intet ud af. Jo. Så jeg går ind nu. Det er ekstra. Ja, og så kan du... Nu skal du lave en draft for mig. Wow! Lav nu en draft. Chill out. Hvad er det, du laver? Bro kørte ind i min væg. Au, for helvede! Jeg kan godt mærke, at det her kollaps skulle vi aldrig have lavet.
Kæft, det er nice at spille på computer i stedet for. Du skal fandme ikke tage ham, når der er en 90 rate. Hvis vi skal bare prøve at få Lindstrøm. Alt andet er ligegyldigt, og så trykker du der. Og hvis han ikke er der, ja, så tager du bare Jensen. Ja, hvis han ikke er der, så laver du en jeg ny draft. Ved det. Hvis han ikke er der, så laver du bare en ny draft. Og så kører du hele tiden. For jeg må ikke spille en draft, før Lindstrøm er der. Og så tager jeg lige om mig. Okay, vi står draft. 2 point. Crazy Brewery ikke har brugt sine coins. Apparently. Only people with IQ over. Oh, nej, du køber den der, den dårligste pack du har. Can you solve it? What is your IQ? Godt tegn. Brasilien! Undskyld. Det er din, jeg tror jeg. Cam, det kan være Pelé, kan det ikke? Det er stadig okay. 91. Jamen, jeg vil jo gerne have sådan nogle syge som dig. Ja, bro, jeg har jo ikke nogen syge kort. Lad os lige være ærlig. Jo, vær ærlig. Okay, bro har jo heller ikke lukket hans, hvad hedder det, dem her ind. Du har jo ikke brugt dem her. Hallo, venlig, hvad er det for en Lindstrøm er på? Man kan få ham. Hvad? Hvor kan man få Lindstrøm? Hvad er det for en? Cam. Den, der hedder Cam og CM. Og nu har jeg ikke fået ham, så trykker du bare restart. Og så Cam og CM. Okay, nice, nice, nice. Hvad vi ellers? Jeg skal lige se det. Ja, det her, det er hans kort. De der okay. Det er ikke noget slemt. Bo, du er ikke live. Hvorfor siger du chat? Bro, du har røv mange coins. Hvorfor bruger du dem ikke? Game, game. Så du lige cap. Say game. No. Men du har jo heller ikke noget packlock, det er derfor. Er det her ikke det? Du får jo skralde ting. Jeg ved, hvad vi skal gøre. Hugo, kan han være på nogle af CD, ST, dem? Nej, han kan kun være på Cam eller CM. CM. Så du restarter bare, Cam, hvis det ikke er Cam eller CM. Cam, CM. Okay. Ej, det er svært at spille med hænder. Okay. Den er god. Åh, der er mange. Nej, du skal jo ikke have Lindstrøm. For helvede. Så skal jeg faktisk prøve at lave en god draft for dig. Skal jeg ikke have det gode kort? Nej, jeg skal ikke have det freaking gode kort. Jamen altså, man skal jo ikke have det gode kort. Men så lukker den her over ud næste søndag. Jeg uploader daily. Det her er episode 7. Første episode kom ud for en halv time siden. Vi skulle nok have gjort det her første dag, fordi nu kommer det lidt bedre kort, føler jeg. Okay. Hvorfor er kortene så gode? Wow! Okay. Wow. Hvad er der galt med det her? Ui, og så er der reklame hver gang. Siger, er det ikke rigtigt? Man kan ikke få Lindstrøm. Det er umuligt. Jamen, ja, hvis du snart får Lindstrøm, jeg bliver så sur. Hvis du får Lindstrøm i den draft, jeg er i gang med herovre, ikke? Så bliver så røv sur. Altså, men du skal ikke vælge ham. Det ved man aldrig. Lige nu burde man vælge ham. Fordi du har sådan en lort lige nu. Altså, du mangler en midtbane, og Lindstrøm er midtbane. Lindstrøm is a midfielder. Nej. When is this game get good? Wow. Har du ikke set det? Hvad? How's your speed? Chat. When does this game get fucking good? Wow. De kan ikke engang se mig. Det har jeg ikke glemt, man. Se mig lige nu. Kan du få Lindstrøm? Lindstrøm? Nej. Lindstrøm? Er vi ikke enige, det er godt, når der kommer noget dårligt? Ja, nu kan du ikke få. Du kan også være fræk og gå ned på bænken. Ej, nej, bare lad være med det. Fræk? Ej, det er crazy. Det er rigtig skørt sagt, chat. Ej, hvor skørt sagt, chat. Nej, ikke.
Ikke chat. Jeg er blevet brainrottet. Ikke chat. Luk. Stop. De skal ikke have deres reklame. Jeg hader Laurits.com. Det nej. Der var en med en information med tre cams. Så skal du vælge den. Det er der tre CM. Okay, prøv lige at restart. Ej, hvad? Du har fået Lindstrøm lige der. Han... Hvis jeg havde det ikke, så til det. Hvis jeg lige... Se, kan du se, hvor der er cams? Der er en cam her, og tre CM. Så det er rigtig godt. Så, ja, den burde du tage. Og så, skal du ikke tage en CM, fordi så mister du en plads på Lindstrøm. Nej! Hvad fanden laver manden? Nej! Kan ikke bare komme frem, mand? Nu er det kamen! Du skal jo tage kamen! Se nu! Hvis han ikke får en kamen nu, så er der en ny draft efter det. Nej! De Bruyne slides Palmer through on goal. Ja, jeg tænker, vi stopper videoen, når den her draft er færdig herovre. Hurtigt! En video! Den kommer til at vare sådan noget 20 minutter, den her. Det er altså lidt kogt. Nå nej, vi behøver faktisk ikke stoppe den endnu. Jeg tænkte, vi skulle starte den her. Nej, vi kan godt vente lidt. Men ja. Vi kan godt bytte account efter den her halvleje. Ja, vi kan godt tage og lave det. Tænker, det er raket. Du skal jo tage cams og se, om du skal ikke begynde at tage alt det der. Det er, er fuldt ud ligegyldigt. Og så ny restart draft. Ej, du er langsom. Nej, jeg får stress. Ej, jeg er det irriterende. Skal gå det hurtigt? Ja. Ja, tak. Get in. Ja, jeg skal. Ja, du skulle lige kigge på formationerne. Nej, jeg skal skynde så meget. Hvor stress er der, mand. Nej, du skal ikke tage den som nummer 2. Det er Lindstrøms position. Nej. Jeg fik mig. Der er en grund til, at vi bytter account. Der er en grund til, at jeg skal skynde mig, fordi jeg skal skynde mig, Hugo. Jeg skal skynde mig, Hugo. Hurtigt. Nu ser du formationen. Vent på formation. Du scorer fandme. Nej. Blod, det der lige 0-0. Bare skip. Nej, okay, det blev 1-0. Bare skip. When does this game get? Kig på cams. Du, hvad er der flest cams? Jeg tænker, det der er den bedste. Bare tag Kane. Ikke en CM eller en cam. Ikke tag CM eller cam. Tag Kane. Nå, du vandt 1-0 i den her draft. Ja, jeg har lige sagt, du skal ikke tage cam som nummer 2, for der kommer altid en god spiller. Nu bytter vi igen. Helt om. Nej! Jo! Hvad mener du med nej? Nej. Hvad der er nogen, du skal sidde på gulvet nu. Okay, du sidder dernede, og så sidder du bare, vi har pakket noget godt, chat. Hvad laver du? Nej, spiller du mig? Chat, han kugger low-key. Vi skal kraftedeme ikke lave draft. Hvad fanden er det for noget shit? Men det er draft, du får noget ud af. Fordi hvis du vinder en draft cup, får du gratis Johan Cruyff. Ja, men det var derfor, jeg spillede Draft Cup. Men nej, du skal spille et eller andet nyt game mode, man ikke får noget ud af. Åh, der pakkede jeg lige Ronaldinho. Det gjorde du ikke. Der er no way, chat. Gjorde du? Fucking Ronaldinho, mand. Nej, du joker. Nej, jeg mener det. Nej, kom selv op og kig, mand. Nej, fordi du vil ikke komme op og kigge på selv. Oh my god, mand. Prøv lige at se. Det er jo hjernedødt, det her. Må jeg se? Hvad? Må jeg se? Ja, kom herop. Prøv at se. Du joker. Her! Nej, det er bare din vi har lige fucking pakket. Nej, det er bare en af dine kort, jo. Ja, nej. Altså,
Hvad er det, bro, Jeppe om? Det er bare en lille kort. Ej, nu har jeg aldrig hørt, hvad jeg er. Det er bare en lille kort, du lige har. Ja, jeg har lige pakket ham. Jeg ikke har pakket, bro. Kan du ikke bare... Stop the cap. Stop the cap. Stop the cap. Stop the gjat, fordi du er den største, hvor du drikker baby. Sagde du lige, stop the gjat? Stop the gjat. Stop the gjat. Stop the baby milk. Den her video er så mærkelig for folk, der sidder derude. Overvej lige nu, er der en eller anden random mand, der bare sidder og ser os på hans tv. Så der kan ikke være en kvinde med? Nej. Wow. Nej, det kan du faktisk ikke. Nej, hvorfor? Jamen, fordi det er fodbold. Og? Ej, okay, vi ses video-ting-ting. Vi meget mærkelig episode, vil jeg sige. Men vi har optaget i 21 minutter. Bro og... er bare dum i hovedet. Han siger, at vi har noget at spille. De er sgu da på ingen måde lige så gode som med herre. Plus, bro, kvindernes bedste fodboldspiller, ikke? Hvis hun var en mand, så ville hun være sådan 70-rated i FIFA. Jeg er sådan lidt ligeglad. Ja, så lad være med at bringe det op! Lad være med at bringe det op! Men tak for, I gad så med. Det nej! Det betyder meget for mig at vinde. Nej, Hugo, han er pirracistisk. Det hedder sexistisk. Pirafistisk. Det er sexistisk. Vi ses. Vi ses. Vi når det video.